Velkommen til campingspecialisten. Jeg vil gerne lige bruge 2 minutter af din tid. Vi kører et nyt koncept her fra 1. maj af hos campingspecialisten. Et koncept, der hedder byt til nyt. Det kan være, hvis dine teenagebørn eksempelvis ikke vil være med mere. Du vil bytte til en ny vogn med enkeltsenge eller en ny vogn med dobbeltseng. For en lille smule penge får du en helt sprit ny vogn. Når du køber en ny vogn med campingspecialisten, så kommer der en videopræsentation med, når vi leverer vognen til dig med alle de tekniske ting. Vi har altid et stort udvalg af nye autocamper og nye campingvogne. Så kom til campingspecialisten henholdsvis Aarhus og Silkeborg og lav en handel med os, hvor du bytter din nuværende vogn til nyt til en rigtig god pris.